Velkommen til denne tekniske guide om Surface Pro 7. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres Surface Pro 7 kun fungerer, når den er tilsluttet strøm. Dette problem kan skyldes en defekt batteri, som ikke længere kan holde på opladningen. Hvis dette problem ikke løses, kan det føre til yderligere skader på enheden og i værste fald en total svigt af din Surface Pro 7. For at udføre reparationen skal du have nogle specifikke værktøjer ved hånden. Du skal bruge en stjernes kronerugetrækker, en plastikåbner, en pincet samt et nyt batteri til din Surface Pro 7. Før vi går i gang, vær sikker på, at du har alt det nødvendige udstyr klar. For at åbne din Surface Pro 7 skal du starte med at bruge den plastikåbner om kroneindkanten og forsigtigt løsne S-kroneruerne. Vær omhyggelig, så du ikke skader skærmen. Når du har åbnet enheden, kan du se det indre. Det er vigtigt at finde det defekte batteri, som er placeret tæt på bundkortet. Når du har lokaliseret batteriet, skal du forsigtigt frakoble de tilsluttede kabler ved hjælp af pincetten. Dette kræver lidt tålmodighed, da kablerne kan være S-kronerøbelige. Når batteriet er frakoblet, kan du nu fjerne de S-kroneruer, der holder det fast. Husk at bruge stjernes kronerugetrækkeren til dette. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har fjernet det gamle batteri, kan du installere det nye ved at følge de samme trin i omvendt rækkefølge. Sørg for at tilslutte kablerne korrekt og stramme S-kroneruerne, så det nye batteri sidder sikkert. Når du har samlet din Surface Pro 7 igen, skal du tænde den for at kontrollere, om reparationen har været en succes. For at forhindre, at dette problem opstår igen, er det en god idé at holde din enhed opdateret med de nyeste softwareopdateringer. Undgå at lade den køre helt tør for strøm regelmæssigt. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.